Vi drysser sgu da rottegift på pizzaen. Rottegift? Ja! Bum! Så er du død! For helvede skud. Problemet er, at jeg ved ikke, om du joker, om du rent faktisk vil gøre det. Hvad mener du? Ja, det jeg siger. Ja, okay. Jeg ved ikke, om jeg køber rottegift hen. Ved du hvad? Jeg har en idé. Ved du, hvad vi gør? Hold din kæft. Nej, Hold din kæft. Jeg har en idé. Hvad? Har du dankort? Jamen, det er min fars. Giv mig det nu bare. Lad nu være. Jeg kan ikke bruge det. Hvad er koden? 1608. Var det 408? Nej, 406 for helvede. Nej, 404, hvad snakker om? Ja, lad mig nu være. Gå nu ud. Hvor fedt, mand. Hvad satan? Hvad siger du så? Jo, hvad fuck er det der, Waldler? Vi har lejet en bil. What? Var der dækning på? Ja, ja. Og vi var heldige. Det var den sidste, de havde. Og jeg skal nok fortælle os tilbage, når jeg bliver en kendt skuespiller. Den er mega lækker. Der er indbygget kist. Fedt, mand. Har du så også købt rottegift? Nej, for helvede, vi skal ikke slå den ihjel. Hvorfor er du så kiste? Nej, hold nu kæft. Vi går op, og så lægger vi en plan, og så ses vi i aften. Ja, okay. Nej. Så ses. Ja, så ses vi senere. Pas lige på. For ikke depositum, hvis der er snask på sæderne. Der falder allerede snask ned fra loftet, mand. Prøv at se. Hold kæft, mand. Fuck depositum, jeg bakker ind i en lygtepæl på vejen, ikke? Har du overhovedet behøvet at lege bilen? Hvordan ville du ellers have gjort det? Bussen? Så din plan vil søst have været at kidnappe Freja, og så vente på 4 af. Nej, 2A. 4A kører jo ikke engang her. Kunne du mindst ikke have sparet kikkerten? Okay. Måske havde vi ikke lige behøvet kiggerne. Der kommer hun! Ned med dig! Sig nu stille. Hvad laver I? Vi har kidnappet Freja. Ja, i Københavnerluderen. Havneluderen. Hun er ikke, som du tror, hun er. Freja, hun er en so. Hun udnytter alle sammen. Knæpper til højre og venstre. Ja, jeg har også været der. Han har også været der. Hvad snakker jeg om? Det er politiet! Hold nu kæft. Gå! Fuck kæft. Gem hende. Hvor? Jeg ved det. Sådan. Kæft nu. Freja. Hej. Hvad laver du her? Hvad mener du? Jeg troede, vi skulle spise pizza, som du lovede. Ja. Nej, det er ikke så godt lige nu. Ej, helt ærligt. Vi havde jo en aftale. Du er simpelthen så fjollet. Oliver, det her det er Freja Hartmann. Jeg har snakket så meget om. Så du, Freja Hartmann fra Kongedybet? Ja. Du kender mange Freja Hartmanner, siden du kender vores adresser. Nej. Nej. Er det et dårligt tidspunkt? Nej. Skal du ikke også til at gå nu? Hvad? Skulle du ikke også til at gå? Nå, jo. Ja. Så. Hvad laver du? Undskyld altså, jeg skal bare på toilet. Nej, vi har lige fået glutenfri pandekager.
Det er slet ikke så slemt. Hvem er det? Hej, skud. Emma. Nå, så I kender hinanden. Det er min nabo. Hvad så med det brev, vi fandt? Ja, fjolse. Må ikke det er en fejl? Det lå mellem mine breve, okay? Jeg har bare glemt at aflevere det, din idiot. Brok. Nå. Jeg går ind til mig selv, så. Ja, også mig. Den klarer du lige, Jack. Hvad? Det var sgu da jer. Med pude på et glas mælk. Og en glutenfri pandekage. Ryst din røv. En syg stil, men det kender I hver dag. Ny tøs, kalenderpige, solbriller indendørs. Ellers blander vi orkefest ender i en fucking human centipede. Vi er kendt i alt uendelighed.